Hej. Hvis I har været her sidste år, endda måske også forrige år, så ved I lidt om, at vores kære 3. F-dreng, som de nu er, har en lille tradition. Og denne tradition handler lidt om at forklare, eller synge og spille om, de dybt emotionelle følelser, der kan være imellem to mennesker, når de elsker hinanden. Tag godt imod Chris, Jonas, selvom han er angiver, Troels, Dom, Tobias og Thomas. Det har ikke ændret sig de 40 år. Det er stadigvæk skide besværligt, der var et mikrofon til. 60 år. Thank you.
super vildt.